Så ideen er, at når man skal, altså for at bruge noget afstandsjustering, uden at slå, så har man den der mulighed. Så det vil sige, hvis nu for eksempel, hvis jeg står fremme i en switch mod først, og du stikker, og jeg kan bare bruge den her, så er jeg fremme igen, kan du se det? Så det jeg udnytter, det er sådan set, at jeg ikke træder. Men hvis jeg kører her, så bliver det sådan noget tjusket noget, plus at mit fodfæste er det forreste fod bliver vandret, og det her knæ bliver udsat. Så hvis jeg i stedet for gerne vil hængsle her, og når jeg så skal tilbage, så kører jeg tilbage her, så får jeg automatisk en lav stand. Så i det stikket, det kommer ind, og jeg skal gribe det, så kører jeg her tilbage og griber det, og så kører jeg frem. Ja, fordi det jeg ser i det, det er jo, hvis du går med der, det er jo, hvis jeg kommer ind og... Jo, men hvis du ser på, hvis jeg sidder her tilbage på det bagerste ben, så er det forreste ben gratis at flytte. Du har vægten på det bagerste ben? Okay, men det var fordi jeg var lidt i tvivl. Det virkede som om, at det var sådan en på videoen virkede som om den lå 70-30 eller nej, slet ikke. Okay, så hvis jeg står her, så har jeg ikke noget problem med at flytte det her ben. Det var bare fordi, at i forhold til, hvis du havde en 70-30, så er det lidt langsomt, ikke? Og så er jeg men det er det, der ofte sker, når man står med både knæ, og så har jeg for meget vægt på det forreste ben, og så skal jeg skal lægge det tilbage først, før jeg kan flytte det. Okay, så er jeg med. Så bare, jeg skal bare lige, jeg skal sætte over til knæ. Men her, det er ikke låst, det er kun, altså, det er kun næsten strakt. Så ideen er, at herfra, der kan jeg lave det her skift, eller det der, altså det er ikke noget problem at lave et hurtigt skift med det fod. Jeg vil snakke også meget med Roland og gøre, der kan jeg sige, de er ikke så låst i deres, de begynder at være lidt her i deres hanging nu, hvor jeg sagde til Roland, altså det gør bare ondt, når man har 40 års erfaring i ubevæbnet kamp, men så på ben her, så ser du bare noget. Det skal helt sikkert ikke være strakt. Nej, det skal være næsten strakt. Sådan nu. Altså det, der beroliger mig, det er det der, du siger, at vægten ligger på det bagerste ben. Fordi hvis den lå... Hvis den fejrer det der? Nå, men altså, hvis den lå bare 30-70, så er det her ben, det sidder fast, når der er her, ikke? Og så kan du hverken flytte eller noget. Vægten ligger på det, altså der hvor man bruger hængsling, det er faktisk, når man er oppe med strakt bagerste ben. Her. Men det er, når man er i udfald. Så det vil sige, der har man sådan set en dominerende position i udvekslingen. Så for eksempel, når vi går til anden og hugger fra anden, så hugger vi til centret fra anden her, eller prøver på det. Det er i hvert fald den nye. Det er ikke helt det, vi gør i sparring endnu. Men når man gør det, så sker der det, at når man laver sin kontrol herfra, så har man hele det der og bevæge sig fremad. Man kommer til at bøje der. Så det giver ret meget rækkevidde som en surprise, uden at man behøver at gå. Uden du behøver at gå, og der er altid hurtigere med men plus det, at det passer med true time sådan set. Fordi at man netop aktiverer alt det her, ikke, og får kroppen frem, og så kommer benene med frem. Ikke? Så man har ligesom hænder og krop og ben. Og true time, den fungerer også baglæns, således at når du er her fremme, når du så skal vige, så må du ikke vige først i armene, så skal du vige først i benene, og så i kroppen, og så i armene, hvis du overhovedet skal vige i armene. Men allerførst i benene, fordi så du bibeholder den her struktur, for eksempel i den her switchen mod stikket eller falde under. Når stikket kommer ind, og jeg skal gribe det, så griber jeg det her, og så kan jeg køre ind. Ja, for det vil du ikke kunne, hvis du har taget et skridt tilbage. Ikke så meget. Nej, så skal du gå tilbage. Så er der mange faktorer. Den anden ting er, når man bruger den til at trække sværet med. Jamen det vil jeg godt lide. Jeg kan prøve at vise det med, det er faktisk, jeg tager lige den skarpe. En gammel ubevæbnet kæmper skal altid have en forklaring, når jeg ser sådan nogle ben her. Hvad har du tænkt?